Bølgelængde. Bølgelængden er givet ved afstanden mellem to toppe i en bølge. Den betegnes med det græske bogstav lambda. For synligt lys angiver vi ofte afstanden i nanometer, som er nm, hvilket er det samme som 10 opløftet minus 9 meter. Frekvens det er svingninger per tid, og det måles i s i minus første, hvilket er svingninger per sekund, og det måles i hertz. Og perioden det er svingningstiden, altså den tid det tager at gennemføre en hel svingning. Amplituden angiver det største udsving fra ligevægtsstillingen. En større amplitude giver en kraftigere bølge med mere energi. Formlen for bølgens hastighed er v = f gange lambda, og v står for hastighed, f står for frekvens, og lambda står for lambda. Altså bølgelængde. Opgave 1. Et pendul svinger fra den ene yderstilling til den anden i løbet af 1,00 sekunder. Hvad er perioden og frekvensen for dette periodiske fænomen? En periode af tiden det tager at være ved første yderstilling til den anden yderstilling og tilbage. Derfor må perioden være 2 sekunder, da det tager 1 sekund at komme til den ene side. Frekvensen er svingninger per sekund, og i dette tilfælde 1. Frekvens er 1 hertz, perioden er 2 sekunder. Opgave 2. Eiffeltårnet og andre høje bygninger kan sættes i svingninger af vinden. Frekvensen er typisk 0,1 Hz. Hvad er perioden? Når frekvensen den sættes til 0,1 Hz, så vil det sige, at perioden den må være 0,2 sekunder. Netop ankommet til punktet P, fjederen, som nu begynder at bevæge sig opad. Hvor lang tid går der, før punktet P igen er tilbage i ligevægtsstilling? Jeg dividerer afstanden med farten for at få tiden, som bliver 0,25 sekunder. Hvad er periode og frekvens for en tone, hvis bølgelængden i luft er 0,400 meter? Formlen for bølgelængden er bølgelængde lige med volumen divideret frekvensen. Vi har allerede oplyst bølgelængden og volumen, og kan derfor bare solve frekvensen. Det har vi så fået til at være 850 meter i sekundet divideret i meter. Det simplifierede vi, og det blev til 850 hertz. Perioden må derfor være 1/425 del af et sekund, da 425 er lige med perioder per sekund. Opgave 6. Klaveret slås an. Tangenten længst til højre på et klaver eller flygel bruges til at lave en tone med frekvensen 4,186 kHz. Hvad er tonens bølgelængde i luft? Igen bruger vi formlen for bølgelængden. Lambda er lige med volumen divideret af frekvensen. Og denne gang er det volumen og frekvensen, vi har fået oplyst. Så det ser således ud. Lambda er lige med 340 meter i sekundet, divideret af 4,186 kHz. Og det får vi til at være 81,2231470 meter i sekundet, divideret i kHz. Det simplifierede vi, og vi fik bølgelængden til at være 0,08 osv. meter.